Det blev december, og i dag er det fedt, at I kunne samles alle borgmestre til at sætte fokus på, på hele den her problemstilling med, at vi skal have flere iværksættere i trekantsområdet, og hvordan vi får flere virksomheder til at flytte hertil. Jeg hedder Jonas Lundvik, og jeg bor i Fredericia. Jeg kunne desværre ikke være her i dag, men jeg har tænkt at komme med mit lille input her på, på en video. De to problemstillinger, jeg leverede i alt 10, og 10 løsninger, men de to, jeg lige vil sætte fokus på her, det er den første, og det er problemstillingen omkring, hvordan iværksætter har et sted at sidde, og det er noget af det, som jeg selv havde rigtig mange udfordringer med, da jeg startede op som iværksætter, det var, at jeg ikke havde noget sted at sidde. Jeg havde ikke noget kontor. Mit eget løsningsforslag på det var så, at vi brugte nogle af de tomme kommunebygninger som kontorplads, det vil sige, at unge iværksættere, for eksempel, som gerne vil i gang med at stifte sig en virksomhed, de har ikke råd til et kontor, men de kunne for eksempel sidde i nogle af de her tomme kommunale bygninger, og dem er der jo en del af rundt omkring. Det var den første af mine udfordringer, og den løsning, jeg har til det problem, det var den første, jeg lige vil sætte fokus på. Nummer to, det er netværk. De unge i dag, de lærer ikke særlig meget at netværke selv, og det er egentlig lidt en udfordring, da fremtidens salg egentlig kommer til at være rimelig netværksbaseret. Derfor er min løsning på det, at der bliver oprettet en gruppe for f.eks. unge i kommunen, som kunne sætte sig sammen og simpelthen sidde og netværke. De unge kan have svært ved at finde hinanden, og det sværeste egentlig også at finde unge ligesindede. Det var min egen udfordring dengang. Jeg gik på handelsgymnasiet i Fredericia, det var, at jeg ikke, der var ikke rigtig nogen unge ligesindede i samme område, som lavede det samme, som jeg gjorde, og f.eks. havde sin egen virksomhed. Og det var egentlig lidt det. Jeg synes, at det vigtigste ud af de 10, jeg har, det er nummer 1, at de kunne få et sted at sidde, som f.eks. en tom offentlig bygning, at der kunne laves en kontorplads ud af det, og så at der blev sat noget fokus på, at de unge kom i et netværk. Og, fordi hvis der bliver delt idéer mellem unge i et netværk, jamen, så vil der også blive skabt flere, og det vil ende i flere arbejdspladser. Selvfølgelig er det ikke den fuldstændige løsning, som man kunne lave det, men det er i hvert fald mit forslag til det. Og nu vil jeg så kaste bolden videre til jer. Ha' en god dag.